Mænd, de kommer oftere galt afsted på løjperne på skiferien i forhold til kvinder. Det viser nye tal fra Top Danmark, der anbefaler at følge nogle gode råd til forebyggelse. Nu har jeg ringet til Anne-Marie Lej, der er skadeleder i rejseskadeafdelingen hos Top Danmark. Og Anne-Marie, du er nødt til lige at fortælle mig, hvad er det, der gør, at vi mænd kommer så galt afsted? Altså, der kan jo være flere årsager til det, og det er også lidt forskelligt alt efter, hvor gammel man er, når man står på ski. Men der er ikke nogen tvivl om, at mænd har måske en større tendens til at tage nogle flere chancer køre lidt stærkere og vurdere risici på en anden måde, end kvinder gør. Når vi så kommer galt afsted, hvad er det så typisk, der sker? Altså, typiske skader, det er jo knæene, og så er det underben og ankler. Det er de typiske skader, der egentlig kommer. Og det er egentlig både for mænd og kvinder. Ja, for jeg skulle lige til at sige, at der er vel også kvinder, der kommer galt afsted. Altså, nu kommer det jo til at lyde som om, at det er mændene, der fjoller rundt på pisterne derude, men kvinder kommer vel også galt afsted? Kvinder kommer også galt afsted. Kvinder kører også hurtigt. Og jeg tror også, at det er et spørgsmål om det her med at lytte til sin krop. Vi kan se, at der er rigtig mange skader, der kommer der på 3/4 dagen. Altså, for selvom vi er habile skiløbere, synes vi i hvert fald selv også danskere, og vi tager måske afsted hver eneste år. Så det der med at være afsted i 7 dage og stå på ski, og stå på ski i mange timer om dagen, det gør bare, at musklerne bliver belastet på en anden måde. Og på 3/4 dagen, hvor man har givet den gas alle de andre dage, der er man bare ved at være lidt mæt, og så kommer skaderne. Og så er vi formodige, siger du også. Altså, det, vi bliver simpelthen sådan lidt, ja, der hvor jeg kommer fra, så kalder man det kroppet. Altså, vi bliver sådan lidt af det her. Det har vi styr på. Det var et meget fint ord. Ja, vi bliver måske sådan lidt, ja, det kan vi, og det er gået godt de første par dage, og det bliver vi ved med, og man slapper af, og man er på ferie, og man skal jo heller ikke tage fejl af, at der er nogle rigtig gode beværtninger undervejs på de her løjper og pister, hvor man også trænger til at få en pause, og det skal man jo også have. Lige præcis, men det er også, altså hvad skal man sige, det eneste, der kunne lokke mig på en skiferie, det er det der med afterskiing, som jeg har hørt så meget om. Jeg er ikke lige typen, der står på ski, men hvad er det så, man kan gøre, hvis man vil undgå det her? Altså det aller vigtigste, det er jo i virkeligheden at bruge sin sund fornuft og køre efter forholdene og lytte til sin krop. Og så kommer der jo sådan helt praktiske råd, altså du skal have styr på dine ski og på dine bindinger, og du skal have trænet inden, så du er i god form. Og så skal du jo huske at have en rigtig god rejseforsikring, så det ikke bliver rigtig dyrt for dig, hvis du kommer til skade. Ja, for det er vigtigt, og det er det jo ikke kun på skiferien. Det er altid vigtigt at have en rejseforsikring. Og det er jo fordi, at vi er ikke dækket, som vi i gamle dage var med det gule sygesikringskort. Altså, der er nogle nye regler, ikke? Eller nye er de jo ikke længere, men der er regler for det der. Ja, det er rigtig ærgerligt at blive fanget i en situation, hvor man kommer til skade og måske skal hjemtransporteres på anden vis med ambulancefly eller med rutefly eller et eller andet, om man skal have behandlinger eller operationer, som ikke kan vente til, man kommer hjem til Danmark, og man så står og skal bekoste det selv. Det bliver altså en dyr omgang, som man nemt kan spare sig selv for ved at sørge for at have en rejseforsikring, der har skidækning på. Nu kan man sige, at dem, der måtte sidde og lytte til det her, de er formentlig kommet hjem fra vinterferie. Der er enkelte, der har i uge 8, og de kan så godt sove, at de kan nå at få det bragt i orden. Og de andre, de må så tænke, at det skal jeg have styr på næste gang. Men under alle omstændigheder, så er det vel en god idé at kontakte sit forsikringsselskab, fordi man kan jo have dækningen sådan per automatik fra indboforsikringen. Ikke? Altså, men man skal altid spørge sit forsikringsselskab, så man er sikker på, at man er dækket ind. Rigtig mange gange, så kan man gå online hos sit selskab, og så kan man se, hvad det er for nogle forsikringer, man har. Og der kan man også selv tjekke, at man har en skidækning. Og så vil jeg også sige, som regel, så går det jo rigtig, rigtig godt for langt de fleste, når de er sted på skiferie. Og jeg håber, at dem, der er kommet hjem, de har haft en super god oplevelse med fed sne og blå himmel. Ja, det gør jeg også. Anne-Marie Lej, du er skadeleder i rejseskadeafdelingen hos Top Danmark. Tak fordi du vil være med her. Jeg skal lige høre til allersidst, er du selv sådan en, der tager på skiferie? Jeg har faktisk lige kommet hjem fra Østrig, hvor jeg har besøgt min datter, der er skiinstruktør i Østrig. Så, og du har ikke fået mange historier up front her. Ja, lige præcis. Og du har ikke gips på? Og jeg har ikke gips på, at jeg er kommet hjem. Så det var rigtig fint. Super. Tak fordi du var med her i radioen. Ja, selv tak. God dag. Hej. Godt på vej med Flemming. Als Classic FM.